Det, man vil opnå på selve tilstanden i vand og luft, det er opnået for lang tid siden. Og de mål, som Danmark har sat sig for, de overstiger i meget væsentlig grad Europas krav og andre sammenlignelige landes krav. Og jeg ved ikke, hvorfor man har valgt, at man simpelthen i Danmark skal være så fuldstændig purificeret sammenlignet med de andre. Fordi vi må vel nok kende, at vi lever i en verden, som også har forbindelse med resten af verden, og hvor de standarder, der er i resten af verden, de også må spille lidt ind på Danmark. Og det ser det ikke ud til, det gør. De krav, der stilles, er over for landbruget helt urimelige. De stramninger, som vi har set, og med de seneste vandplaner, der er på vej til 2021, så er der store områder i Danmark, hvor 60-80% af arealerne de bliver nødt til at blive braklagt, for de kan simpelthen ikke dyrkes med de restriktioner, der er lavet. Og det vil få et betydeligt betydning for velstanden i Danmark. De områder, der i forvejen er truet af affolkning, de vil blive rigtig hårdt ramt med affolkning. Hvis det her det spreder sig til resten af verden med økologisk drift, så får vi et afgrødetab på mellem 25 og 35%, fordi at kvæg restriktionerne meget fornuftigt ikke kan dyrke så meget. Og det vil i den grad skabe en geopolitisk følgevirkning, fordi at priserne på verdensplan vil stige tilsvarende. Så det betyder for den velstillede danske befolkning, der har råd til de der 8-10% og give 20-30% mere for de økologiske varer, det er fint nok. Det er bare en flytning for den ene gruppe forbrugere til en gruppe landmænd. Men spreder det på verdensplan, så bliver det simpelthen mangel på fødevarer. Det bliver 36% flere mennesker til 2050, som man regner med, og det giver nogle ganske uoverskuelige konsekvenser på fødevareproduktion. Og der er brug for alt, hvad der kan trække sammen for at kunne klare det. Og så længe man ikke tør tale begrænsning af befolkningsudvikling, så længe man ikke tør tage det emne op, så er alt andet ligegyldigt.